Du hvad madspil er? Det er, når man spiser noget mad, og man ikke spiser det helt. Ja, det er rigtigt. At der er nogen, der går og tager mad fra skraldespanden, som ikke fejler noget. Det synes jeg ikke, de skal. Det var dig, som ikke havde penge til mad. Ville du så tage mad fra skraldespandene? Nej, det vil jeg ikke. Spiser du hele din madpakke? Ikke så tit. Bare nogle gange. Hvad gør du af det? Jeg venter til, jeg kommer hjem med det. Nej, det er godt. Nogle gange din mad, og spiser du nogle gange, når du kommer hjem? Nej, det gør jeg ikke. Du kunne gøre noget for at stoppe madspil. Vil du så gøre det? Det tror jeg. Ja, her kan vi så se førskoleelevernes madspil. Altså, der ligger sådan spist bananskrald, og der ligger stadig nogle sandwich, som de har spist i dag. Din madpakke helt færdig. Når du spiser din madpakke, tager du den så med hjem? Mennesker her i Danmark, som tager mad fra skraldespandene. Synes du, det er okay? Synes du det? Men synes du ikke også, det er lidt ulækkert? Jo. Hvorfor så du den skraldespand? Det er fordi, at årligt, der smider vi danskere 440.000 tons mad ud om året, som faktisk, eller 90% af det spiser. Så det kan jeg godt tage. Okay, det var faktisk godt. Jeg kommer videre. Så. Du bliver så klog. Ja. Jeg har jo styr på det gamle ting. Smag. Kom, spis. Spis. Hvad skal du sige? Stop madspil? Nej, jeg ved ikke. Okay, stop. Madspil.